Hej, vi har en lejlighed til leje midt i Grindsted. Det er en toværelseslejlighed på knap 60 kvadratmeter. Lejligheden har et soveværelse, et køkken. Så er der et stort badeværelse med vaskemaskine og tørretumbler. Og selvfølgelig en brusenisje. Der er en stor gang med opbevaringsskabe indbygget. Og en stue. Der er trægulve overalt i lejligheden, og lejligheden ligger lige ved torvet i Grindsted. Meget centralt. Hvis du er interesseret i den her lejlighed, så ring til mig på 20 85 33 95, eller gå ind på hjemmesiden otbolig.dk. Hej.